Her har vi Nyati Safari, som har implementeret Sublimes AI Agent. Nu prøver vi at spørge, om man kan kombinere Safari og badeferie. Agenten søger i databasen og finder 3 relevante rejser og svarer ja, det kan man sagtens. Og til forskel fra almindelige chatbots, så integrerer vi rejserne direkte i samtalen, så man kan klikke og se flere billeder og detaljer, uden at forlade chatten. Hvis vi scroller lidt ned, ser vi et billedgalleri, og vi kan ekspandere vinduet, så vi udnytter pladsen på skærmen. Vi har store billeder, det betyder meget, når det handler om rejser og oplevelser. Og jeg kan stille opfølgende spørgsmål, for eksempel, hvilke hoteller har I på Zanzibar? Agenten søger efter hoteller i destinationen Zanzibar og finder lige nøjagtigt de muligheder, som Nyati tilbyder. Vi kan se, hvor hotellet ligger. Fine billeder. Vi har vores billedgalleri, og her har vi også en kort oversigt, så vi kan få et overblik over Nyatis hoteller på Zanzibar. Det her hotel ser dejligt ud. Det vælger jeg. Agenten gemmer mit valg og henter en kontaktformular, så vi konverterer interesse og hjemmesidebesøgende til leads.